Hvad er betegnelsen kW, kilowatt, et udtryk for? En måleenhed for akkumulatorens størrelse. En måleenhed for generatorens spænding. En måleenhed for motorens ydeevne. En måleenhed for motorens drejningsmoment. Hvad kan være årsag til for lang oppumpningstid i et trykluftsystem? Forsyningskredsen er utæt. Bremsekredsen er utæt. Bremsemembranerne er utætte. Der er vand i tryklufttankene. Hvad sker der med de centrifugalkræfter bussen påvirkes af, når du fordobler hastigheden? Centrifugalkræfterne fordobles. Centrifugalkræfterne halveres. Centrifugalkræfterne vil være af samme størrelse. Centrifugalkræfterne firedobles. Hvilket krav stilles der til nødbremsen? Hvilke veje giver mindst rullemodstand? Veje med løst sand. Asfalt- og betonveje. Grus- og jordveje. Asfaltveje i varmt vejr. Hvilken funktion har et partikelfilter? Det formindsker brændstofforbruget. Det nedsætter støjen fra udstødningen. Det opfanger og forbrænder sodpartikler i udstødningen. Det renser udstødningen for alle skadelige stoffer. Hvornår opfatter dine passagerer, at kørslen er mest sikker og komfortabel? Når jeg kører så langsomt som muligt. Når jeg kører med konstant høj fart og undgår opbremsninger. Når jeg kører med meget varierende hastigheder for at undgå opbremsninger. Når jeg kører glidende med bløde opbremsninger og accelerationer og små rolige retbevægelser. Hvad er en bus faktiske vægt? Bussens vægt lige nu og her. Bussens maksimale tilladte vægt. Bussens vægt uden brændstof, olie osv. Bussens vægt i køreklar stand. Med brændstof, chauffør på 75 kg. Olie osv. Hvad er bussens egen vægt? Bussens maksimale tilladte vægt. Bussens vægt i køreklar stand. Med brændstof, olie, chauffør på 80 kg osv. Bussens vægt inklusive driftsmidler, brændstof, olie osv. Bussens vægt uden brændstof, olie osv. Hvilke former for rutekørsel er undtaget for at køre hviletidsreglerne? Al national rutekørsel. Al almindelig rutekørsel. Al speciel rutekørsel. Al rutekørsel under 50 km. Hvilken af nedenstående er undtaget for at køre hviletidsbestemmelserne? Der er ingen undtagelser for at køre hviletid. Busser med mellem 10 og 17 siddepladser, der udelukkende benyttes til ikke-erhvervsmæssig personbefordring. Rutekørsel inden for en radius af 50 km fra bussens garage. Rutekørsel, hvor rutens længde ikke overskrider 100 km. Hvilken regel gælder i køre-hviletidsbestemmelserne, når hviletiden afbrydes i forbindelse med ombord- eller frakørsel, fra tog,
eller færge. Der skal være køje i bussen. Afbrydelserne må tilsammen ikke overstige 2 timer. Et hvert hvil kan afbrydes kun 2 gange i forbindelse med færgeoverfart eller togrejse. Det regulære daglige hvil kan afbrydes 2 gange i forbindelse med færgeoverfart eller togrejse, hvilket gælder i forbindelse med 12-dages-reglen. Bussen skal være mindst 48 timer uden for bussens registreringsland. Bussen skal være forsynet med digital takograf. Bussen skal altid være 2-mandsbetjent. Chaufføren skal holde et ekstra ugentligt hvil. Du kører i bus, registreret første gang i 2005. Hvilke regler gælder vedrørende fastspænding af kørestolsbrugere? Kørestolsbrugere skal fastspændes med mindst 2 kørestolsbeslag foran på kørestolen og mindst et beslag bagpå. Kørestolsbrugere skal fastspændes med 2 kørestolsbeslag foran på kørestolen og 2 bagpå. Kørestolsbrugere skal som minimum fastgøres med 3-punkt-sele. Der er ikke krav om fastgørelse af kørestolsbrugere. Hvornår skal en arbejdsgiver senest anmelde en arbejdsskade? Anmeldelsen skal være Arbejdsskadestyrelsen i hænde. Senest 30 dage fra skadesdagen. Senest 9 dage fra skadesdagen. Inden 6 måneder fra skadesdagen. Senest 1 år fra skadesdagen. Hvad bør du gøre, hvis du har været udsat for et overfald? Undgå at tale med din familie og venner om det, der er sket. Ring til din fagforening for at få så lang sygeorlov som muligt. Hold dig helt for dig selv, indtil du har fået hændelsen på afstand. Forsøg at opretholde de sædvanlige daglige rutiner. Hvad skal du være opmærksom på, for ikke at blive indblandet i menneskesmugling? Sørg for at forlade rastepladser, som den sidste bil efter pause. Hold øje med biler, der følger efter dig, gennem længere tid. Undgå at snakke med andre chauffører, hvis du ofte kører til den samme kunde. Vælge forskellige grænseovergange, hvis du ofte kører til den samme kunde. Hvilken sædeindstilling belaster kroppen mindst? Sædet bør være med svag opadvendt sædeindstilling. Indstillingen er af mindre betydning for mit kredsløb. Sædet bør indstilles således, at jeg sidder med vandrette lårben. Sædet bør være med svag opadvendt sædeindstilling. Hvilket af følgende udsagn er rigtigt vedrørende færre skader på chaufføren? Chaufføren skal lave rygøvelser i hver pause. Et luftaffjedret sæde har ofte en større vibrationsdæmpende virkning. Chaufføren løfter byrder, der maksimalt vejer 20 kg. Vælg en rute, der har mindst mulig vejbump. En kvindelig chauffør på 30 år har et body mass index, BMI, på 27. Hvordan vil du betegne hende? Let undervægtig. Normalvægtig. Lidt overvægtig. Meget overvægtig. Hvilket af følgende udsagn indgår ikke i de 8 kostråd? Vær fysisk aktiv mindst 30 minutter om dagen. Spis fisk og fiskepålæg hver uge. Sluk tørsten i vand. Spis 3 stykker frugt eller grønt om dagen.
Ved indtagelse af forskellige madprodukter tilføres kroppen såkaldte næringsstoffer, kulhydrater, proteiner, fedt med mere, hvilke af nedenstående indeholder alle proteiner. Frugt, margarine og smør. Ost, groft brød og grønt. Kød, fisk og fjerkræ. Kartofler, ris og pasta. Hvad gør du, hvis en person har indtaget et større antal piller? Giver vedkommende masser af vand. Får vedkommende til at kaste op. Kører straks til nærmeste skadestue med personen, medbringende emballagen. Giver personen noget at spise. Hvilken af nedenstående kunne være tegn på hjertestop? Bevidstløshed. Manglende vejrtrækning. Manglende reaktion ved rusk og høj tale. Bevidstløshed og manglende vejrtrækning. Hvorfor skal du lægge en bevidstløs person med vejrtrækning i stabilt sideleje? For personen ikke kommer til at slå sig selv i tilfældet af kramper. Hvis personen har kastet op, og der er sikret frie luftvej. Sådan ligger man mest behageligt. Fordi det er bedst for ryggen. En strækning på 1045 km gennemføres med en gennemsnitshastighed på 70 km i timen. Hvor lang tid er den effektive køretid? Cirka 14 timer. Cirka 13 timer. Cirka 15 timer. Cirka 12 timer. Hvordan skal du vedligeholde en intercooler? Sørg for, at kølervæsken bliver udskiftet hvert år. Rengør intercooleren for insekter og snavs. Sørg for, at kølervæskens frostsikring bliver kontrolleret hvert år. Sørg for, at termografen bliver kontrolleret hvert år. Du er chauffør på en bus uden for EU og EØS. Der har været indbrud i bussen, og du har mistet alle dine busdokumenter. Hvad gør du? Jeg anmelder indbruddet og må køre videre uden papirer. Jeg kontakter den danske ambassade eller konsulat i det pågældende land og får dem til at hjælpe mig med at fremskaffe ny dokumentation. Jeg kontakter politiet i det pågældende land og får dem til at hjælpe mig med at fremskaffe ny dokumentation. Jeg kontakter det danske politi og får dem til at hjælpe mig med at fremskaffe ny dokumentation. Hvad skal der til for at få en tysk tempo 100 km tilladelse? Bussen må ikke være godkendt som sovebus. Bussen skal godkendes af importøren. Bussen skal synes ved en tysk synsvirksomhed. Bussen skal være godkendt ved særlige synsvirksomheder. Hvilken regel gælder ved optagelse af passagerer i en turistbus? Chaufføren må aldrig optage passagerer undervejs. Chaufføren må lovligt optage passagerer ved grænseovergange. Chaufføren kan lovligt medtage passagerer, som står i kørselsbladet Interbus EU. Chaufføren må altid optage passagerer i Danmark. Helt